sidder her i bilen på vej til Horsens, hvor jeg skal ned og snakke med Per Pedersen, tidligere OB og Lyngby-profil, også været en tur i Blackburn og to andre udlandske klubber. Jeg husker Per som en fantastisk angriber med et lynende farligt venstreben, hurtig og altid en trussel, når man spillede imod. Derudover husker jeg ham også. Han havde altid det her blå knæbind på, som man jo havde dengang tilbage i tiden. Og skader det har jo også været en stor del af hans karriere med to korsbåndsskader, så det kommer vi nok også lige lidt ind på. Men vi skal vende Pers karriere, og hvad kan man sige, han solgte jo sig selv på bedste vis, da han kom til England og Blackburn, og jeg skal høre, hvordan hans meget tekniske spillestil passede til ligaen derovre. Og selvfølgelig også, hvordan han så sin tid i både OB og Lyngby. Så det skal nok blive en god snak, så lige om lidt, når Per sætter sig ind i bilen, så synes jeg, at I skal følge med. Hej Thomas. Hej Per. Hej så. Kom indenfor. Tak. Det var sgu da et dejligt køretøj. Ja, det er en lækker bil, den her. Ja. Og jeg har en helt dufrisk test. Ja, det er perfekt. Det har jeg også selv. Både fra i går og fra i dag, faktisk. Ja. Jeg skal på sygehuset. Jeg blev sendt hjem sidste gang, jeg skulle stødes i hjertet, der hvor jeg måtte aflyse. Ja. Sendte de mig hjem på grund af overbookning. Så nu skal jeg på torsdag. Hvad er det for noget, det der? Det er hjerteflimmer. Okay. Kommer naboen der. Ja. Kan jeg gå den her vej? Nej, du kan vende rundt. Ja, okay. Hvad hedder det? Det er hjerteflimmer. Noget, du har døjet med i lang tid? Ja, det tror jeg, jeg har. Men de fandt så først ud af det efter nogle år. Mm. Og så blev jeg opereret for 2 år siden. Og det er sådan nogle impulser, som gør, at hjertet ikke slår rundt. Okay. Så jeg kan ikke løbe og sådan nogle ting lige nu her. Og så har jeg fået tilbagefald nu her. Og det er tit, så bliver man opereret 2-3 gange. Nogle også 4 gange. Sådan, før de får stoppet alle sådan nogle impulser. Ja. De står og banker på, så skal de lave sådan nogle vægge imellem ind i hjertet. Og sådan. Mm. Det lyder voldsomt. Det er ikke, så det er ikke værre end det. Men det er da en operation på hjertet på 5 timer eller sådan. Ja, det er rimelig omfattende. Ja, ja, men altså, hjemme igen næste dag, ikke? Altså, ja. Hvad er det, men... Nå, hvorom alting er så fedt, at du kunne tage dig tid på sådan en højhellig mandag. Og du kører lige to... Ja, der er kameraet der, kameraet der. Ja, det er fedt. Du bliver filmet lidt. Ja. Ja, vi skal snakke lidt om min fodboldkarriere, som jo ligger en del år tilbage. Tak for det. Vi bliver jo ikke yngre. Nej, det er rigtigt. Det gør vi jo ikke. Og jeg vil egentlig starte med slutningen. Ja. Fordi at skader, det var noget af det, der gik hånd i hånd med din karriere, hvis man kan sige det sådan. Og det var grunden til, at du måtte slutte. Var det ikke det? Jo, ja. Det var det. Det var faktisk... du kender det jo selv, dengang der blev vi jo fodret med profenen, og der var noget i vejen. Og jeg skulle have 3 gange 600 mg profen om dagen for at kunne træne. Bare for at kunne træne? Ja, og der kan jeg bare huske, at min søn han sagde, far, kan du ikke bare, når Christoffer han er 28 i dag, han sagde, kan du ikke bare stoppe? Ja. Jeg kan ikke lide, du har ondt i benet. Mm. Og så tænkte jeg, jo, det var nok det klogeste. Og hvad var det? Var det ikke? Var det vejerne efter en korsbåndsskade? Ja, altså jeg har fået slidgigt i højre knæ, fordi at jeg har haft 3 korsbåndsskader, de 2 i højre knæ og 1 i venstre. Ja. Så det er jo bare, når man har spillet på det niveau, du også selv har spillet på, jamen, så er man jo bare ret slidt for det. Ja, præcis. Så. Jamen, altså, hvor lang tid, nu skal vi ikke sidde og snakke om pillemisbrug eller sådan nogle ting, fordi jeg spiste jo også gigtmedicin. Altså, ja, det var meget udbredt dengang, men ja, altså, hvor lang tid stod det på, inden du... Nej, det tror jeg var de sidste 2 år. Okay. Altså, førhen der fik jeg dem kun, du ved, så har man fået trælår, eller man har fået fredet en ankel, eller et eller andet, ikke? Ja. Som alle jo fik, men til sidst, det var de sidste 2 år, der måtte jeg have. Ja. Ja. Ja, man gjorde jo alt for at kunne spille og gå på træning. Jo, ja, præcis. Jo. Det var jo det liv, vi havde, ikke? Ja. Så. Men du havde også noget at have en rigtig, rigtig flot karriere, må man sige. Som startede i OB, og hvad jeg lige kan læse mig frem til, så kom du allerede til OB som 12-13-årig. Og var der i ungdomsafdelingen også? Det er rigtigt, ja. Ja. Men vi
boede egentlig i Kolding, og min far fik så andet arbejde, og så havde vi med Kolding faktisk mødt OB's et eller andet drenge ungdomshold, eller lillebut eller drenge, eller et eller andet. Mm. Året før, så holdt OB bare kontakt til mig, og den dag jeg så landede i Odense med min familie, vi flyttede over, der kom Lars Melvang. Ja. Så sad jeg bag på hans cykel, og så kørte vi ned, og så... Og så var jeg til træning første gang, og så hang jeg egentlig bare fast i OB. Ja. Hvor gammel var du så, da du kom op og blev en del af førsteholdstruppen? Jeg begyndte at træne med førsteholdet, sådan, da jeg var 17-18 år, begyndte jeg sådan at træne med dem. Og som andenårs yndling, der spillede jeg halvdelen af kampene på. Det hed jo første division dengang, og ikke Superliga. Spillede halvdelen af kampene der, og så halvdelen af kampene på yndling i det. Okay. Og hvordan var det at komme op dengang? Fordi nu har jeg jo snakket med to af de tidligere holdkammerater. To gange Ulrik. Ja. Og det var jo, hvad kan man sige, uden at vide, hvordan det er i dag, jamen så var tonen nok lidt hårdere dengang. Og i hvert fald for de unge spillere, der kommer op. Ja. Og hvordan var det for dig? Jamen det var det helt sikkert også for mig. Mm. Det er jo lidt af en overgang, man går fra måske de sjoveste år i ens karriere som ynglingespiller, hvor man egentlig bare er gode kammerater, og man får også nogle øl efter kampene, og man hygger sig, og så kommer du op på et andet niveau, hvor dine medspillere lige pludselig har børn og alle de her ting og sager. Mm. Og så havde vi jo nogle af de her tidligere AGF'er, som jo var flasket op i en hård tone, altså Siler og Donnerup og nogle af de der, så altså, havde Mosby også, han var heller ikke helt... Han var sød, men det var ikke altid, han var helt mild og børnevenlig over for os. Så jo, det var da fint, men så havde vi også dem, der gik den modsatte vej, altså Allan Hansen, hvis du kan huske ham, tilbage fra, og Lars Høgh selvfølgelig, som, hvad skal man sige, som favnede de unge på en anden måde. Ja. Lagde armen om skulderen på folk og hjalp dem lidt. Så du faldt hurtigt tilpas i truppen der? Eller? Ja, jeg vil sige, det første halve år, der tænker jeg, at jeg fik ret mange skæld ud. Okay. Men hvis man så begynder på et eller andet tidspunkt, så begyndte jeg at præstere og sådan noget, men så bliver man jo også accepteret med det samme. Mm. Så. Gav det der noget videre hen i karrieren, den her lidt hårde? Nej. Nej? Nej, jeg blev aldrig hård nok til... Jeg tænker egentlig, uden at det skal lyde forkert, at mit fodboldtalent var stort nok til at kunne klare mig, også i udlandet. I England og Tyskland og Frankrig, hvor jeg har været. Mm. Men jeg var simpelthen ikke hård nok. Altså, det var mentaliteten. Ja, den er altså ret vild i udlandet. Ja. Altså, du ved, i OB der, og i Lyngby for den sags skyld, jamen, så mødtes vi hver torsdag i Lyngby, var vi til stand-up comedy, og i OB så gik vi i biografen sammen, og alle de der ting og sager. Mm. Altså, i udlandet, der er det lidt mere, eller meget mere, et stykke arbejde. Der er det konkurrent i stedet for kollegaer. Man er sig selv nærmest. Absolut. Ja. Også på grund af lønstrukturen mange steder. At, da jeg for eksempel spillede i Tyskland, der var lønstrukturen jo sådan, at i hvert fald tyskerne fik en tredjedel i fast løn, en tredjedel i udtalelsesbonus, og så en tredjedel i kampbonus. Okay. Så for dem betød det jo sindssygt meget at blive udtaget til truppen i weekenden, fordi det gav dem måske, hvad ved jeg, 50.000 mark mere om måneden eller et eller andet, altså, så de gik edder med dem til den. Så det var en krise i træning? Ja, det må vi sige. Ja. Det, må vi sige. Jamen, det er også det er jo en måde at fremme den her præstation på, men ja. Det kan også godt have sin bagdel. Ja, altså, men altså, jeg synes, jeg tror, de er blevet bedre i dag til ikke bare at behandle alle ens. Mm. Altså, jeg tror, de er blevet lidt bedre til at sige, hvis vi skal have det maksimale ud af den her kreative spiller, jamen, så skal vi gøre på en måde over for ham, og på en anden måde. Altså, jeg tænker, at Henrik Riesum og jeg, for eksempel, vi der blev behandlet ret ens i Lyngby, for eksempel. Mm. Hvor man tænker, at Henrik blev måske bedre af at få et spark i numsen, men jeg blev ikke bedre af det. Altså, der tror jeg, man er klogere i dag. Ja. Der var jeg også lidt over i din boldgade, ja, i forhold til det her med, altså, det handler om mandskabspleje. Det er det. Og det tror jeg også, man er blevet mere bevidst om i dag, hvordan det hænger sammen. Ja. Men jeg kunne også, jeg har jo været lidt der og
læse lidt op på dig. Fordi så mange gange vores veje jo heller ikke krydser. Vi har spillet mod hinanden nogle gange, kan jeg huske. Ja. Jeg kunne læse, at en af de første kampe, du spillede for OB, der blev du skadet også. Der løb du ind i Peter Schmeichel, du kunne læse mig frem til. Ja, jeg tror, det var måske kamp nummer 20 eller sådan noget. Ja. Var det allerede der, at de her skadesproblemer, de opstod? Ja. Var det det? Ja, det var min første korsbåndsskade. Og der blev jeg så opereret. Jeg blev indlagt på Hvidovre sygehus, fordi det skete på Brøndby Stadion. Okay. Og så viste det sig, at den læge, der skulle operere mig, han havde ferie, så syntes de, at jeg skulle flyves til Odense i stedet for. Så blev jeg fløjet til Odense og blev opereret der, og fik at vide, at jeg nok skulle stoppe min fodboldkarriere der. Okay. Og der var jeg 19. Det var sådan lidt svært. Og så genoptrænede jeg jo i 10 måneder eller et eller andet. Man kendte jo ikke korsbåndsskader dengang. Det var jo virkelig karrieretruende. Mm. Og så første gang, jeg var ude at træne, så vrikkede jeg rundt på knæet igen, og så var det forfra. Så der var jeg... Samme knæ, ja. Endnu en korsbåndsskade. Ja. Og så blev jeg fløjet til Sverige, hvor der var en svensk læge, der skulle være vanvittigt dygtig. Og han havde en dansker under oplæring, Uffe Jørgensen, ja, som stadig opererer og lever løs. Og Uffe, han reddede min karriere. Så. Det ligger mange år tilbage, men kan du huske, hvad du gjorde af tanker i den periode der? Altså, tænkte du ikke over, at det er måske ikke noget for mig, det her? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, jeg var ikke så dyb dengang. Altså, jeg var jo glad for fodbold, og jeg skulle egentlig bare... det var bare mit liv, og der var ikke noget. Og det var nok også derfor, jeg kom tilbage oven på tre korsbåndsskader. Det var fordi, man tænkte, der er ikke noget, der skal slå mig ud. Nej. Så det må jo... Altså, uanset hvor gammel man er, så må det jo være vanvittigt hårdt. Altså... komme ud for en korsbåndsskade, så måske en mere oveni. Jamen, det var helt vildt hårdt, men det, der var aller værst ved det, det var jo, at man var måske den, der trænede allermest, men du havde ikke belønningen i weekenden, og det der, du havde ikke det sammenhold, og så videre, så kom du styrket ud af de her skadesforløb? Altså, muskulært kom jeg i hvert fald styrket ud af. Ja. Så psykisk, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det har svært ved at vurdere, men det tog lang tid. En ting var, at nu var jeg skadet 7 år ud af de 14 år professionelt. Mm. Men bare fordi du er fysisk klar, er det jo ikke ens betydende med, at du så er klar til at gå ind og spille. Fordi når du har været væk så lang tid, som jeg var med mine korsbåndsskader og to sprængte akillessene også. Også det? Ja, det havde jeg også. Men så, når du har været væk så lang tid, så tager det altså bare et par opstarter. Ja. Før kroppen, hvad skal man sige, har vendet sig til at træne meget igen. Mm. Og jeg var jo ældre, jeg blev, så synes jeg, det var... Så blev det sværere og sværere at komme tilbage på det niveau, andre forventede, jeg havde, men som jeg også vidste, jeg havde haft en gang. Ja. Det var lidt svært at acceptere, synes jeg. Ja, det kender jeg godt. Men når man kigger på din skadeshistorik, så er det jo endnu mere imponerende, det du har nået i din karriere. Hold op, jeg vidste ikke det der med de to akillessene. Jo. Men ja, og det er jeg også meget taknemmelig for egentlig de oplevelser, jeg har haft, og det, jeg har nået. Der er rigtig mange, der har sagt, at hvis ikke du var blevet skadet, så var det blevet helt vildt og sådan. Men jeg er vildt taknemmelig for de ting, de oplevelser, jeg har haft. Mm. Med alle de der skader i mænd. Ja, for man kan jo ikke, man kan ikke gardere sig imod det. Måske det havde været anderledes i dag, hvis du havde været professionel i dag, at man kunne have kommet noget af det i forkøb. Ja, eller andet. Det er rigtigt. Ja, de har jo deres apparater i dag, der nærmest kan forudsige, hvornår man får en fiberspray. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Præcis. Nå, men du... Det skal ikke kun handle om dine skader, for det er sådan lidt træls. Men du slog igennem i OB. Ja. Hvorfor gik turen så til Lyngby? Jamen det gjorde den, fordi at jeg kom tilbage i 89 efter de her skader, og vi blev Danmarksmester i OB, og der var jeg kun lige med de sidste 2-3 kampe eller sådan et eller andet, der kom jeg tilbage. Mm. Og min kontrakt stod til at udløbe et halvt år efter, og... Og OB, de vidste sådan set ikke helt, hvordan der var ledet, som jeg kom op på niveau, om de ville forlænge med mig, eller hvad de ville. Og så var Claus Berggren jo i gang med at samle et rigtig godt hold i Lyngby. Ja. Så han ringede til mig. Kan jeg godt køre den her vej, uden at komme på motorvejen? Ja, det kan jeg sige. Så ringede Claus Berggren, ja, og sagde, han var ved at samle det her hold i Lyngby med Risum og Vikhorst og Peter Nielsen og Torben Frank og alle mulige andre. Det lød super spændende.
Og så aftalte vi, at vi skulle forhandle kontrakt i Odense. Og vi gjorde vi ind på en italiensk restaurant, hvilket var det dummeste nogensinde, eftersom Claus har spillet i Italien. Ja, han var kæmpestor dernede. Vi fik ingen fred nede ved vores bord overhovedet. Ejeren, han sad nede ved det bord hele tiden for at snakke med Claus. Men Claus fik mig overbevist om, at det var en rigtig god idé at komme til Lyngby. Mm. Og så kunne jeg jo så gå hen til OB og sige, at, ja, der var, jeg havde truffet en afgørelse. Mm. De havde været i tvivl om, hvad de ville, og så fik jeg det til på for Lyngby, og så tog jeg det. Og det var vel, var det der, du sådan først fik dit kontinuerligt forløb over flere år, altså i forhold til at være fri for skade? Det var det. Jeg var stadigvæk ung. Jeg kunne også se på statistikkerne, at du scorede en masse mål derovre. Ja. Ja. Ja, men vi havde et fantastisk godt hold, og det er helt klart der, jeg har været med til at spille det bedste fodbold. Mm. Altså, vi var virkelig nogle kanonspillere. Og vi skabte rigtig mange chancer det første år, jeg var der. Fik vi sølv, og jeg tror, vi førte, eller manglede 7 runder, eller 5 runder, førte vi med 5 point ned til Brøndby. Okay. Og vi er bagud med 1 point, da vi skulle spille den sidste kamp mod Brøndby. Mm. Jeg tror, det er en af de få gange, der har været udsolgt på Lyngby Stadion. Mm. Men vi spillede kun 1-1, så der blev Brøndby mester, men så vandt vi året efter. Mm. Altså i 92. Var det din, når du sådan kigger tilbage, var det din bedste fodboldår, du havde derovre? Det kan man sige. Det var nok der, jeg nød den offensive fodbold mest. Mm. Men til gengæld kan man jo sige, da jeg kom hjem til OB igen, der kom jeg jo ind i en periode, som så gjorde, at jeg endte med at blive solgt. Mm. Så det var også en dejlig periode. Og hvorfor gik turen så hjem til OB igen? Jamen, det gjorde det jo, fordi at ejerstrukturen og alt det skiftede ude i Lyngby. Flemming Østergaard kom ind og var ejer derude, og folk forsvandt fra holdet, fordi vi skulle et par måneder efter, vi var blevet Danmarksmester, der var økonomien så dårlig, vi skulle gå ned i løn. Mm. Så folk begyndte at rejse væk, og Torben rejste efter EM i 92, Peter Nielsen rejste efter EM i 92, og Henrik Larsen var der jo også, rejste også, og sådan noget. Så holdet blev dårligere og dårligere, og så mødte vi faktisk OB i en turneringskamp. Og så da jeg kom hjem, så lå der, det var dengang, man brugte telefax, så lå der en fax fra OB, at de gerne ville have mig hjem igen, og så jeg savnede også min familie og sådan noget, så det var jeg egentlig frisk på. Så tog jeg hjem til OB. Fordi de fik jo bygget et ganske godt hold op igen, Lyngby, sådan som jeg husker det. Ja. Med Niklas og Rytter. Ja, præcis. Ja. Og så begyndte det at tage fart, og det er faktisk, for du er i OB i din anden periode, og frem efter, jeg husker dig bedst. Ja. Og det er også der, du begyndte at komme ind omkring landsholdet og sådan nogle ting. Altså, jeg havde egentlig fået min debut allerede i 91. Og det er faktisk min næste spørgsmål. Hvorfor gik der så lang tid fra debuten og så til, at du kom ind omkring det igen? Jamen altså, jeg præsterede jo ikke. Altså, jeg var med til sådan en 4-nationers turnering op i Sverige. Mm. Og vi mødte Italien, og vi mødte Sverige. Og altså, jeg fik jo mine chancer, men jeg præsterede ikke, og så tænker jeg, altså, så det var derfor, Richard valgte at se en anden vej. Mm. Så det var faktisk først, da Bo Jørgensen, har du selv noget af ham? Nej, ham noget aldrig. Da Bo Jørgensen blev landstræner, der begyndte jeg at komme. Ja. Så. Ja. Og jeg husker et fantastisk mål inde i parken mod Frankrig. Det er det, alle husker. Ja. Ja. Og vi krydser. Ja, men og saksespark og hvad folk ellers kalder det, det er jeg meget glad for, at folk kalder det, men ja, hvad skal jeg sige, du står inde i parken i regnvejr den 10. november 96 og skal møde de her franskmænd med Zidane og Barthez og hvad de ellers hedder, alle de der, jeg skulle spille over for DSI. Mm-hmm. Og altså, man kunne bare mærke ind i spillertunnelen, det gad de eddermame ikke. De tænkte bare, hvornår kan jeg komme hjem til Milan, og hvornår kunne jeg. Altså, det var en venskabskamp. Ja. Det var de egentlig ikke sådan super klar på. Ja. Men vi andre, der var jo helt ille også for at spille mod de her spillere. Så regnvejr og 10.000 tilskuere var der, men jeg var der ikke inde i parken. Så vi gav den fuld gas, og så endte det så med, at
at jeg fik scoret det mål. Ja. Og det var selvfølgelig også det var selvfølgelig også medvirkende til den kontrakt der kommer senere, men det var vel primært på dine præstationer i OB på det tidspunkt at du blev hentet, eller var det der var også den her ligalandskamp hvor du scorede 4 kasser. Ja, altså jeg tror helt sikkert det var fordi at Blackburns træner var over at se på en af de franske spillere. Til landskampen. Ja. Og de var jo ikke ret gode, som jeg lige nævnte, at de var ikke sådan helt op at køre. Så han tog hjem igen, og så længere var den jo ikke, og så er det først noget, jeg har fået fortalt senere. Mm. Og så tog vi jo til USA med ligalandsholdet, og når du så har været med på det rigtige landshold, så er du selvfølgelig også med på ligalandsholdet. Mm. En måned senere, og spiller vi 3 kampe, først i San Diego mod Mexico, der startede jeg jo inden. Og jeg stort set ikke bolden, og jeg tror, vi tabte 3-0 eller 3-1. Eller, vi går tabt langt større. Mm. De var meget bedre end os. Nå, men så er næste kamp mod Peru på Rose Bowl i Los Angeles. Der startede jeg ude og kom ind de sidste 10 minutter, der førte vi 2-1 mod Peru. Og der rørte jeg heller ikke bolden. Der skulle jo... Nå, men altså, der skulle jeg bare være med til at forsvare en føring hjem. Ja. Og så den sidste kamp mod USA på Rose Bowl, der skulle jeg så spille fra start, og det var jo bare sådan en kamp, der... Altså, og alt lykkedes for mig. Ikke? Altså, jeg lavede 4 mål, og vi vandt 4-1. Og man kan sige, at hvis den kamp var foregået mod Silkeborg over på Cigaren, OB's træningsbane derovre, så var der ikke nogen, der havde set det. Nu blev det sendt verden rundt. Ja. Og det så han så, den træner fra Blackburn, som lige havde set mig score i Parken. Og så tænkte han, der er jo ikke langt fra tanke til handling i Premier League, så altså, tænkte han, ham kører jeg. Mm. Og så gjorde det. Det handler om at være god på de rigtige tidspunkter. Ja, lige præcis. God og heldig på de rigtige tidspunkter. Det, ja. Det kan virkelig gøre meget. Det er en vild verden, hvad det angår. Ja. Var det det rigtige match med Blackburn? Fordi jeg husker dig jo som en fantastisk tekniker og dit løb lidt hen over banen og fantastisk venstreben også. Og så kommer du over til dengang, der var det jo sådan meget, meget fysisk. Ja, det var det, mand. Det var det på den ene side, men der var sindssygt mange dygtige spillere, og når det så fysisk ud, så var det bare fordi, at det gik så stærkt. Mm. Helt vildt stærkt. Og, var det den store forskel på Superligaen og altså Premier League? Ja. Det var tempoet? Ja. Ja, det var fuldstændig vanvittigt. Altså, og de var faktisk rigtig, rigtig dygtige, men nogle gange kom det til at se lidt kluntet ud, fordi det gik så stærkt. Mm. Så det er sådan en lidt anden form for fodbold, man skal vende sig til, når man kommer derover. Mm. Så om det var et rigtigt eller forkert match, altså, nu var jeg jo ikke, jeg var ikke Brian Laudrup, der kunne have valgt imellem 6 forskellige ligaer. Altså, jeg havde et tilbud fra Bolton, som vi var over at forhandle med i København. Det blev ikke til noget. Og så fik jeg lige pludselig det her tilbud fra Blackburn, og så... Og det siger man selvfølgelig ikke nej til. Nej, jeg kan da også huske, at Peter Schmeichel var ude at sige i avisen, at det var måske ikke det klogeste valg, når nu der var så mange dygtige angriber. De havde jo lige solgt Alan Shearer dengang, så de havde Chris Sutton og Kevin Gallagher, og de købte Kevin Davies og Martin Dahlin og sådan noget, så vi var mange om budet. Men altså, jeg havde jo ikke så mange muligheder, så jeg, for mig var det jo bare en stor drøm at komme ud, også for at fortjene nogle penge. Og du blev den dyreste dansker på det tidspunkt? Ja, det var faktisk lidt ærgerligt, at jeg ikke var bedre til at forhandle hjemme i OB, fordi jeg havde en mundtlig aftale med OB om, at de ville sælge mig for 13 millioner, hvilket det også var mange penge dengang. Ja. Så jeg burde nok have haft skrevet ind i kontrakten, at vi skulle dele 50-50 over. Alt over 13. Ja. Jeg blev solgt for 26 faktisk. Ja. Så det havde været rart. Ja. Sådan var det. Men hvad var det for en tid over, fordi den stod også 13 Premier League kampe? Eller var det flere? Ja, det ved du nok bedre end mig. Jamen det var det, jeg læste på frem til. Men det var mens du var ejet af Blackburn, du blev lejet ud til, til Gladbach, og så også til fransk hold, ikke også? Jeg blev solgt til Strasbourg, okay. Men jeg var lejet ud til Gladbach i 98, der ville jeg jo gerne med til VM. Ja. Og så kaldte Roy Hodgson mig ind på kontoret, han var jo vores manager derovre. Og jeg kunne godt lide ham. Altså han brugte mig jo ikke. Nej. Men jeg kunne godt lide ham, fordi han var brandærlig, altså han var... Han kaldte mig ind på kontoret, og så sagde han, Per Borussia Mönchengladbach vil gerne lege dig i en sæson, resten af sæsonen. Vi havde lige spillet et par Premier League-kampe i den der sæson. Mm. Og så sagde jeg, hvad siger du? Jamen lige nu, der er du fjerde valg her.
Det kan være, det ændrer sig om en uge, det kan være, det ændrer sig om en måned. Mm. Jeg kan godt lide dig, du arbejder godt til træning. Men lige nu, der er status bare, som den er. Mm. Så jeg kan godt forstå, hvis du gerne vil, og det er helt okay med mig. Så, så valgte jeg at sige ja til det. Så, så det var jo det var en fed tilgang fra en manager. Ja. Så, Jamen, jeg nød det særligt at have ham. Jeg var til møde med ham i København, dengang jeg skulle derovre. Men han valgte så for duft, inden jeg kom over der til Udinese den sommer. Der. Ja. Gladbach, hvordan var det dernede? Altså, fordi tysk fodbold har man også hørt meget om, og det er jo en af de store ligaer i... Generelt, tyskere har jo et... havde i hvert fald, jeg ved ikke, hvad de har mere, men et dårligt ry som mennesker. Altså, og det kan ikke være mere forkert. Altså, jeg elskede at være blandt tyskere og i Gladbach. Altså, jeg synes, det er et fantastisk land. Og min kone og jeg, vi er nok på weekend i Hamburg 10-15 gange om året nu her. Ja. Vi elsker at komme til Tyskland. Og altså, jeg kunne godt lide at være der. Det var en hård verden. Altså, og sådan træningsmæssigt var det ikke noget, du blev ret meget dygtigere af. Fordi meget af det handlede bare om at spille på 2 mål. Okay. Og gå hårdt til den. Skudtræning og spille til 2 mål. Mm. Og gå til den. Det var sådan set at vinde nogle nærkampe. Og så blev holdet næsten udtaget efter det. Så det var sådan, det var. Men jeg var vild med at være i Gladbach. Det var en fed klub. Ja. Og nogle dejlige mennesker. Og der var der det der præstationselement i de fleste kontrakter på det tidspunkt, eller? Ja, jeg havde fået overført den kontrakt, jeg havde i England. Ja. Den havde jeg sagt, det er fint nok, I vil lege mig ud, men jeg vil have det samme i løn. Ja. Så jeg havde ikke det der. Ja. Men for eksempel havde jeg en holdkammerat, som fortalte mig, at han fik 12.000, det hed jo D-mark dengang, hvilket var små 50.000, i grundløn om måneden. Hvilket jo, altså han var også, hvad skal man sige, en rugbrødsspiller, han var dygtig og så videre, men det var meget mere sådan arbejdsbil-agtig. Mm. Dem, som der går virkelig mange af på dusinet i Danmark, ikke? Ja. Altså der er, altså han var helt gennemsnitlig, men han fik de der 12.000, så fortalte han mig så, at til gengæld så fik han så 10.000 D-mark, hver gang han var udtaget til truppen. Mm. Og vil altså nu sige, at vi spillede 5 kampe om måneden, så var det jo en forskel for ham at gå fra 12.000 D-mark til 62.000 D-mark. Det deler ned med mange penge. Ja. Så han sprang ikke over, han trænede hver evig eneste gang, han gik eddermame til. Ja, så kan man ikke få tænkt nogen i lige at... Præcis. At flække en over, hvis det betyder mig. Ja, præcis. Men der var det jo helt anderledes i England, ikke? Altså, der fik man jo bare en helt anden løn, fordi lønningerne var allerede... Altså, det er jo helt stukket af i dag. Ja. Men allerede dengang var de jo høje sammenlignet med alt muligt andet. Og de var ikke så præstationsbetinget derovre? Nej, altså jeg havde en kontrakt, hvor jeg fik en grundløn, og så fik jeg 3.000 pund, hver gang jeg var udtaget til holdet. Mm. Som var 36.000 eller sådan noget dengang for at være udtaget. Så fik vi 500 pund for at spille uafgjort, og så fik vi 2.000 pund for at vinde. Ja. Så sådan en sejr, det gav alligevel lige 5.000 pund. Mm. Og vi spillede jo også en 5-6 kampe om måneden, ikke? Så det var rigtig, rigtig fint. Men igen, hvis du sammenligner med de lønninger, der er i dag, så det er jo slet ingenting. Nej. Slet ingenting. Så, der er sket noget. Der... Ja, men Tyskland skulle man arbejde lidt mere for pengene. Og, altså, forstået på den måde, hvis de vil have en ordentlig løn, så skulle de præstere. Så skulle de beholde. Ja. Er der noget, Per, er der noget, hvor du tænker tilbage, at det her, det... Det ville jeg have gjort anderledes, hvis jeg havde haft muligheden for det. Hvis man havde været så eftertænksom, som man er, når man er 52, så helt sikkert. Altså, jeg ville gerne have levet lidt mere seriøst. Og, altså, det kunne jeg godt tænke mig, at jeg havde været klog nok til at gøre, fordi ja, jeg klarede mig fint, og jeg levede af min hurtighed, men stadigvæk, hvis man nu havde gjort lidt ved de der små marginaler og tabt sig 3 kilo mere, så kunne man måske lige være blevet lidt hurtigere, eller... Altså, jeg har prøvet med Lyngby. Det var faktisk Lars Melvang, der fortalte mig det. Jeg kunne ikke huske det, men vi skulle spille en kamp i Silkeborg. Der var han i Silkeborg dengang. Ja. Der stod jeg ude af bussen, og da vi stod ude af bussen og skulle spille, jamen, der spiste jeg lige en pose Matador med. Jo, men igen, altså, vi vandt 3-0, og jeg lavede 2 mål. Ja. Så er det, der kommer jo ikke en, der siger til dig, det skal du ikke, eller du skal spise en banan, eller... Altså,
Og så tænker man, okay, det gik da meget godt. Hvorfor skulle jeg, ikke gøre det næste gang? Mm. Så der er da helt sikkert nogle ting. Men det er jo, og igen, det er jo helt andre tider i dag. Altså, fordi jeg kan da også huske, de få gange, jeg var med landsholdet. Jeg husker den første gang, jeg var med. Der kom jeg op på mit værelse på Marina der i Vedbæk. Så uden for døren, så står der bare en ordentlig bærepose fyldt med slik. Fra Toms? Ja, det kan jeg godt huske. Jeg tænkte, hvad er det her for noget? Og det siger man jo ikke nej til. Det tager man jo med ind på værelset, og så går man ellers i gang. Ja, altså, det er jo, altså, det vil jo være utænkeligt i dag, tænker jeg. Fuldstændig, tænker jeg også. Ja. Og så stod kager nede i massagerummet nede ved Allan og sådan noget. Ja, præcis. Ja. Så. Ja, det var, men det er rigtigt. Det var jo... det er jo det, men det er også derfor i dag, altså det er så svært at sammenligne fodbolden, fordi selv i Superligaen er de jo langt bedre atleter, end jeg for eksempel nogensinde har været. Ja. Altså, så det er jo nogle små maskiner alle sammen. Ikke? Så. Jeg har forberedt dig lidt på tre spørgsmål, ligesom alle de andre, jeg har snakket med, de har fået. Og jeg er spændt på at høre, om du gengælder... Ulrik P's søde svar. Ja, det var rigtig sødt. Men du må se, bedste medspiller, du har haft i... Altså, hvis jeg skal sige udlandet, og der har jeg jo virkelig været privilegeret, altså dem, jeg spillede sammen med i for eksempel i England, var det jo Chris Sutton, og det var Colin Hendry, og det var Kevin Gallagher, og det var Tim Sherwood, og helt vildt mange gode, og i Tyskland var der også mange gode, og det er en fra Tyskland, jeg vil nævne som undskyld, Ulrik. Den bedste. Og det var simpelthen Effenberg. Jeg spillede jo sammen med Stefan Effenberg. Ja. Jamen, han var sindssyg. Altså, han var også en speciel type, var han ikke det også? Ja, der kan fortælles mange historier en anden gang, vi er ude at køre. Men han var virkelig en speciel type. Men gud, hvor var han dygtig. Altså. Mm. Han var vanvittig dygtig. Og han arbejdede hårdt. Altså, han var den, der var mest i styrkecenteret og... Altså, han arbejdede hårdt til træning, og altså, han kom ikke sovende til det. Mm. Han var sindssygt dygtig. Ja. Spillede også sammen med Patrick Andersson dernede i Mönchengladbach, som senere kom til Bayern München og til Barcelona. Og sådan noget. Altså, der var mange dygtige, men hvis jeg skal pege på en, så bliver det nok Steffen. Ja. Og herhjemme, Peter Nielsen, tror jeg. Ja. Offensiv midtbane i Lyngby. Ja, og også. Han kom jo til FC København, sådan lidt i hans efterår, men hold nu kæft, den spiller. Ja, han var altså fantastisk. Både på og uden for banen. Ja, virkelig. Nej, dejlig fyr. Ja. Dejlig fyr. Helt suverænt. Men Effenberg, det er jo også, det er jo ikke for sjovt, at han kommer til München og bliver anfører i Bayern. Nej, det er rigtigt. Og vinder store titler med dem. Ja, men han var virkelig god. Ja. Så var der også en anden side af ham. Var det ikke ham, der stjal en bil fra... Jo, men den historie, den fortalte han mig jo en gang. Ja. Altså, om han har fortalt mig sandheden, det ved jeg ikke. Men han fortalte mig en gang, fordi jeg sagde også til ham, nå, det er dig, der har stjålet Brian Lauders bil. Eller... Og det var slet ikke sådan, det var foregået. Stefan forklarede i hvert fald, at Brian var hjemme til landskamp. Ja. Og så har han stået inde på kontoret nede i Fiorentina, hvor de begge to spillede. Og så, mens han havde stået der, så havde hende der, sekretæren, eller hvad hun nu var, nede i klubben, havde fået et opkald, at nu var Brians bil kommet. Og så sagde Stefan, den har jeg aftalt med Brian, jeg skal hente. Nej. Og det havde han ikke aftalt. Nej. Så lå han og kørte i den i to dage, indtil Brian kom hjem. Det er i hvert fald Stefans version. Okay. Så, det blev blæst meget op, kan jeg huske. Ja, men jeg tænker da også, at man selv var blevet lidt sur, hvis der var en, der havde taget ens bil et par dage, inden man selv kom hjem. Ja. Så. Bedste, skråstrej, sværeste modspiller, du har haft? Ja, det er... Igen, hvis du skal... Du snakker med Hvidborg. Men igen, hvis man prøver at dele det op i herhjemme og i udlandet, så synes jeg herhjemme, det er jo sjovt. Der er jo nogle spillere, eller nogle målmænd, jeg havde den sværere med end andre, og nogle forsvarsspillere. Altså, den værste i gåsøjne, jeg har spillet overfor, var Torben Boye. Spillede i OB. Ja. Altså, han var bare irriterende, fordi han havde altid krammet på mig. Han var hverken unfair eller noget som helst. Han havde bare krammet på mig altid. Ja. Så igen, så har jeg også været heldig at spille over for mange dygtige i udlandet. Og, altså, jeg burde vel sige, det sagde I. Jeg spillede over for inde i parken, da vi vandt 1-0 dagen, og jeg scorede mod Frankrig. Og et monster. Han var jo et monster, som normalt kunne have spist mig på et halvt stykke rugbrød, ikke? Men lige den kamp, der var han ikke specielt god, men Monique, han kan
Han kan gå ind som... Han bliver da kåret til verdens bedste forsvarsspiller, så kan han vel også passe i min kategori, tænker jeg, som den bedste, jeg har spillet. Ja, der var han der. Ja, han var. Nå. Ja, men det må jeg, det er jo kæmpe, det er jo kæmpe navn nu. Ja, det er jo det. Det er jo det. Du bliver givet at få lov til at spille med og mod dygtige spillere. Ja, men altså bare det at være så heldig at spille mod Zidane et par gange, ikke, hvor man... Altså, man kunne stå dengang, der kunne vi angriber jo få lov at hvile en gang imellem. Mm. Og bare det at kunne stå og nyde ham og se, altså, man kunne bare tænke, uanset hvor meget jeg træner, så kan jeg aldrig lære de der ting, han kan. I min verden er han også en af de absolut største, fordi altså, han har jo ikke haft Messis lave tyngdepunkt nej. Og Ronaldos hurtighed, men, ja, det. Men han var bare så elegant. Jamen, han var helt vildt god. Ja. Og så skal man også huske, at han var jo ikke sådan en luksusspiller, han løb jo hele tiden, ja. Og altså, han var virkelig god. Sidste spørgsmål. Ja. Din største oplevelse som fodboldspiller? Jamen, der kan man jo så sige, altså, nogen vil nok tro, det var den der kamp inde i parken mod Frankrig. Men jeg tror faktisk, at det var en landskamp inde i parken mod Slovenien, hvor vi vandt 4-0. Mm. Fordi det at spille for sit land i en fyldt parken og stå der, og jamen altså, det synes jeg bare var kæmpe, kæmpe stort. Mm. Det ville jeg da ønske, at jeg havde gjort nogle flere gange. Mm. De to. Så, ja, det er det. Ja. Men det er en stor oplevelse. Ja, mega. Per, det har været en sand fornøjelse. Tak, fordi jeg måtte komme med. Og tusind tak, fordi du tog dig tid til det. Selvfølgelig. Nu nåede jeg ikke at få tilbudt dig noget vand her. Men det går til. Nej, det går med det. Det kan du drikke. Okay. Super. Jamen, du må tilbage til familien. Det gør jeg. Tak for det. Det var en fornøjelse. Det var det. Vi snakkes. Ja, det gør vi. Tak, fordi du kom forbi. Jamen, det er... Det er et fint setup, du laver her. Ja. Hvad gør du så? Så går du hjem og... Så går jeg hjem og redigerer lidt. Smider dem ind i hvad for et program, bruger? Adobe Premiere Pro. Ja. Og så tager du begge ind? Ja, så lægger jeg begge optagelser ind, og så... Det der, det er hovedkameraet, hvis man kan sige sådan, ja. Så veksler lidt en gang imellem på det derovre. Det kan være, du skal vise mig det en dag, fordi vi har faktisk overvejet i netværket. Mm. Min kompagnon, han gør det. Mm. Bare kun med et kamera. Kører rundt og interviewer nogle af vores netværk. Ja. Jeg vil meget gerne vise dig, hvordan det er blevet. Nu er jeg ikke, altså, jeg er ikke så færm til det, men altså, jo mere man bruger det, jo flere finesser kan man. Så jeg har købt udstyr, men og lige at få det brugt, det er helt andet. Altså. Tak fordi jeg måtte komme med. Ja, men det var så lidt, Per, og tak fordi du ville være med. Selvfølgelig, ingen problemer. Vi snakkes ved. Det gør vi. Vi ses du. Hej. Hej. Yes, mine damer og herrer, Per Pedersen. Fantastisk fyr, simpelthen. Jeg kendte ham jo ikke særlig godt personligt før mødet her. Som jeg nævnte i optagelsen, jamen, så har jeg jo spillet en del gange mod ham, men I så jo selv med, og han er virkelig, virkelig, virkelig en god fyr. Og har oplevet meget som spiller. Og enhver, som havde været igennem det skadeshelvede, som han beskriver her, de har sgu næsten nok givet op, men det gjorde han ikke, og det udmønter sig så i en meget, meget, meget flot karriere. Så jeg håber, I har følt jer underholdt, som altid, og synes, de var interessante, nogle af de anekdoter og de historier, som han kunne huske. Jeg synes i hvert fald, det var vildt interessant, så som altid, klik nu på den her subscribe-knap nede i bunden. Og hvis det mobile kigger på, ser på, så hedder den abonner-knappen. Og gerne kommentere, like, hvad man nu ellers skal gøre derinde på YouTube. Så endnu en gang tak, fordi I så med, og så ses vi snart igen.